sammen! Hvad sagde jeg har fået ny lejlighed, eller jeg har lavet nogle videoer med dem før, med den her lejlighed også. Jeg giver 5.200 kroner giver for den her lejlighed, så det er mega dejligt. Og der er altan, og der er vaskemaskine, der er det hele. Jeg har lavet 2 videoer med den her lejlighed, men jeg ikke viser det hele, fordi det hele var ikke sådan helt plads. Jeg er ikke glad i det, og jeg er ikke så meget glad for den anden lejlighed, fordi at, man kan høre så meget ovenpå og så videre. Det kan man også lidt ned under her, men det er ikke så slemt det andet. Så jeg er mega glad for den her lejlighed, så lad os bare komme videre i min lejlighed roomtour. Så vi ses. Hej. Så alle sammen, så kommer vi simpelthen ind til badeværelset her. Og her er der simpelthen en vaskemaskine, som jeg lige viser nu her. En vaskemaskine her, og jeg er lige ved at vaske tøj, som I kan se herovre. Det trænger til at vaske tøj, så det er dig med en vaskemaskine her. Det havde jeg ikke før. Så er der selvfølgelig et toilet her, det er klart. Og så er der vask her, så det er mega dejligt. Så kommer vi simpelthen ind til stuen, og den er meget stor, den her lejlighed. Større end den anden, det er som 20 større end den anden, hvad hedder det, kvadrat, eller hvad hedder det? Jeg ved ikke, hvad det hedder. Men ja, den er i hvert fald 20 mere, den er 52 eller andet, jeg ved ikke, hvad det hedder, eller ja, 52 tror jeg, før den anden, der var vist omkring 40 eller sådan noget. Der omkring, tror jeg, eller var den? Jeg kan ikke helt huske det, ja. Men jeg er mega glad for den her lejlighed. Det kan man måske også fornemme, at jeg er glad for min lejlighed og mere glad i det. Og jeg trænger dog til at blive klippet her. Men ja, det ja, jeg trænger til at blive klippet. Ja, det var det var. Men nu kommer vi ind til stuen, og det kommer til at vise jer nu her, så vi ses lige om lidt. Så sammen så kommer vi simpelthen ind til min stue her, og den er altså mega stor, altså forhold til den anden mand. Altså, den anden lejlighed, altså det er bare mega stort, mand. Men ja, men lad os komme ind i den her stue her. Og ja, det er sådan lidt altså der er ikke så meget der sådan at se, men der er en stue. Altså jeg har en træningscykel herovre. Den har ikke sådan brugt lige nu, men yes, træningscykel her. Så har jeg simpelthen fået ur heroppe. Det er mega dejligt, og en lampe. Og så har vi selvfølgelig fået min sofa op her. Så det er mega dejligt, at det hele snart vil være på plads i min lejlighed. Så, og så kommer jeg til at vise mit spisebord, det er lige herovre. Så er mit spisebord lige her, så, hvor jeg sidder og spiser. Og så er min lampe, den har jeg lige købt her for ikke ret lang tid siden til Instagram, hvor jeg eventuelt filmer med at spise og sådan noget, fordi jeg ikke lige havde overskud til at lave videoer lige for tiden. Men det er sådan på at komme i gang med at lave videoer lidt igen måske. Det var så min stue. Jeg kan lige vise stuen her. Så I kan se meget stor plads i forhold til den anden lejlighed, så det er mega dejligt, og jeg er mega glad for min nye lejlighed, så det er bare top op. Og så ansam, så har jeg også en altan herude, men jeg kommer ikke til at vise sådan det helt store, jeg kommer lige til at vise den her altan her, så det er mega dejligt, og bare sådan jeg ikke viser alle de andre. Så det er bare mega lækker lejlighed det her, og jeg kommer til at vise soveværelset lige om lidt, så det er bare for at vise, at jeg har en altan herude, og det er mega dejligt. Det er lang tid siden, jeg drømmer om en altan, så endelig har jeg en altan nu, det er mega dejligt. Så vi ses ind i soveværelset om lidt. Hey. Så er det sammen kommer vi simpelthen ind til min soveværelse, og det er jo selvfølgelig her, hvor jeg gamer. Fordi det er derfor, jeg havde gamer-mikkel. Fordi jeg er simpelthen gamer. Og ja, så det var det, jeg siger. Det er bare her, jeg gamer og spiller computer. Og det, jeg spiller lige for tiden, det er sådan Hearthstone, og så StarCraft 2. StarCraft 2 det er ikke så populært mere i Danmark. Og det er sådan noget strategispil og sådan noget. Men jeg spiller mest Hearthstone. Det er noget kortspil. Så jeg er mega glad for, at Hearthstone jeg er kommet i Diamond, og det højeste det er Legend, altså det er lige over Diamond, så jeg ligger rimelig højt op i Hearthstone lige for tiden, så men der kommer jo reset hver måned i Hearthstone, så ja, så nu ligger jeg sikkert i sølv eller bronze, når I ser den her video måske, så men ja, det er bare her, hvor jeg gamer, og ja, det er mega dejligt, jeg er glad for den her lejlighed, så det er bare for at vise, at det er her, jeg gamer. Og så kommer man til hyggested her, ikke? Ej, okay. Ej, så var det hyggehjørnet her, hvor man bare slapper af, og ja, jeg har ikke nogen kæreste, så det er så lidt, ja, det var lidt akavet, men okay, lidt humor skal man have, ikke? Det var bare for sjov, ikke? Men alt sammen, det er som et køkken her, som I ser her, altså det er mega stort, og masser af køkkenplads, og skabe, og så videre, og det er bare mega glad for, den her køkken, altså den er meget større med vaskemaskine, så det er sådan lidt skal til at vaske op med i hånden. Så vil jeg gerne til mig på min Instagram, hvis I gerne vil møde mig.
så kommer jeg gerne ned til jer, eller et eller andet. Jeg vil gerne have sådan, ja, hvis I kunne lade med at komme op til mit hjem, det vil være dejligt at lade med det. Og så jeg kan få noget privatliv, og så kan jeg lave nogle videoer til jer. Så jeg vil gerne komme ned til jer og hilse på jer, hvis der I vil have et billede af mig eller et andet. Så skriv til mig i videoen, eller på Instagram, så skal jeg nok, hvis I lover mig, hvis I er søde, så skal jeg nok komme ned til jer, og ja, hvis I vil have et selfie eller sådan noget ved mig. Jeg vil gerne have mit hjem privat, hvis I forstår mig ret. Eller bare fordi jeg hygger mig med videoer, og ja, så er det lidt svært, hvis der kommer nogen op, og så, ja. Jeg håber, I respekterer mit hjem, og ja, håber I kan komme op til mig. Det vil betyde meget for mig, og ja. Ellers skriv til mig, så skal jeg nok komme ned til jer, og så skal jeg nok hilse på jer, hvis det er. Det vil jeg gerne, hvis jeg lige overgår det. Nogle gange så har mit humør med at svinge og sådan noget, så. Det var i hvert fald den video af her, og der er selvfølgelig oven her, og det hele, og ja, så det er mega dejligt. Tak fordi I så med. Vi ses bare i næste video. Jeg er tilbage lidt igen, håber jeg, og så håber I, ja, tager godt imod mig, og det var bare til tak fordi I så med. Vi ses bare i næste video. Husk at give like, kommenter herned, og abonnere selvfølgelig, og hvis I synes, jeg på den her lejlighed, jeg synes den er fed, og jeg er virkelig glad for den her. Så vi ses. Hej!